Så han kommer lige om øjet væk. Ja, men hvad, I har været på arbejde i dag? Ja, det har vi. Hvad, har I lavet nogle specielle ting? Nej, ikke her. Ikke? Så hvad har det stået på i dag? Det har stået på, ja, reparation af maskinen i dag på mig. Mm. Det har jeg gjort her også i går. Ja. Så. Og hvad så, er der nogle planer for weekenden? Ja, der er lidt planer. Nu skal vi ud her i aften og forhåbentlig og spise med en masse arbejdskollegaer og biografen sammen. Mm. Nå, hvad skal I se? All inclusive. Ja. Jo, det er sådan noget. Nå, det skal nok blive godt. Ja, vi er en 20 stykker, der skal sidde sammen. Ja, nå, okay. Hvad, gør I tit det? Jamen, det gør vi sådan jævnligt nu, sådan en gang imellem. Vi er en god flok op, specielt op i den afdeling, hvor jeg arbejder. Hvor vi sådan går en... Jamen, skal vi ikke gå i byen? Skal vi gå ud og spise sammen? Og sådan noget en gang imellem. Ja. Så er vi nogle tør, der tager ud, så skal vi lige have noget godt at spise, og måske i biografen, eller ud og have en øl, eller sådan noget. Ja, og det lyder hyggeligt. Det er en gang imellem. Ja, nå, okay. Nå, hvor langt er, Anders? Ja, men jeg tror næsten, de lige er færdige. Okay. Vil du have, det kan også være, lige, vil du have, skal ikke lige ringe op, eller I kan ringe mig op, når I er klar? Jo, men det kan vi også lige gøre. Skal ikke bare lige sige det? Jo, det gør vi bare lige. Så snakkes vi lige ved.